Hallo! Lad mig lige lukke. Alt vel, min egen? Jeg kommer lige fra universitetet. Har du er eksamen eller hvad? Jeg havde en eksamen i fredags. Hvad er det? Du kan lige starte med at sige, Hvor kommer du fra? Hvad laver du? Jeg hedder Rim. Ja. Mikawi er medicinstuderende. Sidste gang i sommer, så var jeg på bachelor. Så var du på bachelor? Ja, men der havde jeg jo ligesom skrevet mine opgaver, men jeg manglede stadig at færdiggøre 2 eksamener. Så dem færdiggjorde jeg, og så er jeg jo videre til kandidaten nu. Dine forældre må være så stolte, tænker jeg. Min far, det er meget mere min fars drøm, end min mors drøm, faktisk. Er det rigtigt? Min mor, hun var bare lige meget, hvilken uddannelse I tager, så er det bare vigtigt, at I tager en uddannelse, så I kan bidrage til samfundet og være individuelle mennesker, der ikke har behov for nogen som helst. Ja. Også når vi en dag ikke er her. Ja. Jeg har en drøm om, forhåbentlig, at blive neurolog. Det vil jeg rigtig gerne. Jeg har interesse i selve hjernen. Og så ved jeg ikke helt, hvad det er, om det bliver noget neurologisk, eller om det bliver hjernekirurg. Noget... Hjernekirurg? Ej, det ved jeg ikke. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Det tager alt for... Jeg bliver aldrig færdig. Hvordan er det inde på Panum? Det er der, du er. Ja. Er der mange nydanskere, der går derinde? Eller? Ellie, nu skal jeg fortælle dig noget. Da jeg kom på Panum, ikke? Jeg tror aldrig, jeg har set så mange af min slags. Og jeg blev så glad, fordi jeg er vokset op på Nordsjælland, hvor at det har været dansk etniske, ja, der har været der. Så vi har Mikkel, Morten og Rasmus og Maria og Sofie og hele, men vi har ikke Mariam, Ali, Mohammed. Altså, vi har ikke dem. Nå. Så jeg døde ret meget med det der med at se mig selv i folk. Se min slags. Ja. Eller bare have nogen, der måske ikke har fordom omkring din religion. Din... Men synes du, at der var mange, der havde det på din skole, for eksempel? I folkeskolen. Jeg husker en speciel hændelse, der skete, da jeg var i 7. Ja. Så var der en, der spurgte mig ind til, jeg kunne huske, hvorfor vi ikke spiste svinekød. Ja. Og så prøvede jeg ligesom at forklare ham, hvorfor spiser muslimer ikke svinekød. Det købte han jo så ikke. Det vil han ikke acceptere? Nej, det vil han ikke. Tror du ikke, at det er meget sundt, at de kommer med fordomme? Fordi så kan du fordi du skal jo se, hvad der endte med, hvordan Rim endte som at udvikle sig. Fordi at specielt den hændelse, det siger jeg, er sådan sorg på sjælen, men det har dannet mig som person i dag. Mm. Men så fortsatte han med at sige, når hijab er tørklædet, hvorfor går jeres kvinder med det? I undertrykker dem jo. Det føltes som om, det var sådan et attack, altså et angreb. Ja. Mere frem for, at jeg har faktisk spørgsmål omkring det, og jeg vil rigtig gerne vide mere om islam. Altså selve læreren var engang på min side. Bare sådan, hvorfor er der ikke nogen, der forstår? For religion for mig, det er et meget, meget øm punkt, og det skal man bare respektere. Okay? Hvorfor er det et øm punkt, Rie? Fordi at jeg elsker religion. Jeg elsker islam. Ja. Og det, jeg har hørt, og det, jeg læser om, og politikere, og de fordomme, der gang på gang kommer, det kan jeg bare ikke se. Men hvorfor tror du, Rim, altså, at der er den her modstand mod muslimer? Har vi nogle dårlige rollemodeller eller nogle dårlige repræsentanter derude, der ødelægger det? Jeg tror, at det bunder ud i rigtig mange ting. Der er ikke kun én forklaring på det spørgsmål. Jeg føler, at vi har brug for flere repræsentanter af typer, som kan gå ud og sige, jamen, jeg kan både praktisere min religion, og den guider mig i livet, og den er med til at forbedre mig som et menneske. Jeg behøver ikke at tage religionen væk fra mig, for at jeg skal fungere i et dansk samfund. Danser du? Altså, hvad tænker du? Derhjemme og sådan noget. Kan du få noget at danse og sådan noget? Ja. Hvorfor skulle man ikke få noget at danse? Det ved jeg ikke. Jeg tænkte, hvor fanden danser du så? Vi laver dapke. Vi laver det hele. Kan du lide Tupac eller Biggie? Tupac. Ja, det kan jeg. Er du sådan lidt gangster, når du er hjemme og sådan noget? Står foran spejlet og sådan noget. Yeah, man. Okay, jeg kan godt lide det. Og så kan jeg også godt lide helt normalt pop, hvor jeg lytter til Ariana Grande. Forstår du? Er der rigtigt? Ja. Har du mange søskende? Vi er 3 piger i alt. Jeg er den ældste. Er du gift? Nej. Der er jo mange, der sidder derude, så siger de, ja, men det er jo sikkert hendes far, der har bedt hende om at tage det tørklæde på, og hun er blevet opdraget til at sige de her ting. Altså, er det noget din familie? Nej, det er det ikke. Det er jo min interesse, det er, fordi jeg har fundet fred i religionen islam. Jeg føler altid, der er en eller anden form for
en større magt, der beskytter mig hele tiden, som ingen andre kan beskytte dig på den måde. Og jeg føler også, at jeg finder fred i, når jeg siger, når ting sker, det kan være gode og dårlige, så ved jeg også, at der er en mening i det. Kalder I det så prisma? Vi siger... skæbne? Ja, skæbne, præcis. Men på jeres sprog? Ja, hvad er det nu, det hedder på arabisk? Osme. Ja, osme. I siger osme. Ja, det er fordi, der kører så mange sprog i mit hoved, ikke? Dansk, engelsk, fransk. Hvor er du? Jeg har rødder fra Libanon, og der bruger man ret meget fransk inden over det, ikke? Du er libaneser. Ja, jeg er libaneser. Altså, er religionen en meget stor del af din identitet? Ja, det er det. For mig er det noget, jeg gør, og det er sådan kun personligt. Det er ikke noget, du lægger ud over andre? Nej, overhovedet ikke. Hvis jeg tager tørklæde på, så tager jeg tørklæde på. Hvad med dem, der ikke går med tørklæde, Rim? Jeg gik da heller ikke med tørklæde før. Hvornår begyndte du at gå med tørklæde? Ja, for et år siden. What? Ja. Jeg troede, du altid har gået med det. Hvad skete der? Var det bare sådan en... Nej, jeg har alting. Nej. Fuck it, nu gider jeg ikke det her pisse mere. Jeg skal alligevel ikke ud. Jeg har altid vidst, jeg gerne vil gå med det. Jeg har reflekteret meget over det. Hvad vil det sige? Hvordan kan man forbedre sig selv som menneske? Hvad gør tørklædet? En dag så valgte jeg jo så at tage det på. Og så følte jeg altså sådan en fred, der er virkelig ubeskrivelig. Ja. Altså sådan noget, jeg aldrig nogensinde har oplevet. Ja. Jeg følte, at det var sådan et... Man kan ikke se det, men det var sådan et skjold. Og jeg følte mig virkelig beskyttet. Prøv lige at fortælle mig. Hvis du ikke var blevet læge, hvad ville du så have været? Så ville jeg have studeret religion. Vil du? Mm. Hvad vil være dit budskab til dem, der sidder og ser med? Jeg kan se, at der er fremskridt med rigtig mange ting, og at vi er blevet meget mere åbensindet. Vi tager problemer op, som måske ikke har været så belyst i samfundet før. Jeg håber, at vi måske til fremtiden kan også nuancere billedet af islam og muslimer, og hele den diskussion, at den bliver bedre. Og at man, hvis man virkelig har et spørgsmål, og man oprigtigt er interesseret i religion eller andre ting, så bare stil spørgsmålet. En ting, inden vi slutter, jeg vil sige, jeg er rigtig stolte af vores forskelligheder. Det er ikke sjovt, at der kun er hvis alle ligner hinanden. Rim? Ja. Jeg vil bare lige lave en hurtig Instagram-video med dig, og så vil jeg sige tak for dig. Jamen selv tak! Kan du have det rigtig godt, og bare blive ved med at shine. Du er så fantastisk. Jeg glæder mig til at følge din rejse. Jamen tak! Neolog! Thank you! Okay, Hanny, så tager vi os lige rundt om blokken.